og nu se på barnet. En af naturens største dræbere. Det er rigtigt. Og det har moren med. Hvis vi kommer for tæt på, angriber hun. Ja, det er rigtigt. Lad det bare gå sin gang. Vi ser nu, at moren bærer på barnet. Det er meget smukt. Det er urgældet af et gammelt ritual. Ja, jeg tror, hvis vi følger efter, at vi er sikre på at finde redden. Ja, måske er der ikke, vi kan undersøge. Hvis vi skynder os, så kan det være, at vi kan se menneskerne, hvor de har boet. Måske finde menneskeafføring og analysere, måske, hvad de har spist. Jeg gætter på grillmad. I denne sommertid er der mange mennesker, der godt kan lide at grille. Kom med. For at hjælpe os igennem den vilde forstadsjungle, har jeg hørt hjælp med en lokal guide. Det er Henrik. Skal I ikke ind og drikke noget? Nej. Sikker på, at du ikke skal have noget? Ja. Der er gratis øl. Det er kolde. Hva? Jeg har kun 10 år. Har du bryser? Der er også masser af vejr herude. Vores guide siger til os lige nu, at menneskebørnene er ved at gå i seng. Ikke så til ro for natten. Han har derimod tilbudt os, at vi kan gå tilbage til hans landby. Og smage på den lokale drik. Ja, de kalder den porter og lager. Jeg ved ikke rigtigt, det... Øl! Hey, det kan godt i maven. Det er sådan en god rød pils, den der. Ja, det er rigtigt. Ja. Det er noget med, at din landsby ligger nordvest herfra. Ja, jeg ved ikke, jeg er lige over bank. Det er rigtigt. Ja, over heden. Ja, over her. Jeg er lige om bagved. Og så skal vi have med grønne. Hjem. Det er en pæn villa i Nørreåben. Det vi ser her er vores guide, der forsøger at skræmme menneskebørnene, også kaldt æbletyve, på flugt ved hjælp af en paraply. Paraplyer har været kendt i forstaden i mange år, mest som et middel til at holde regn væk. Jeg tror, han var bange for, at de tog hans lager af pilsner. Det kan være... Det er en ære for mig at få lov at bære paraplyen. Det er noget, jeg vil give videre til min boy. Prægtig vildt. Hov, der sker noget nu. Så er der pilsner! Så skal vi sætte den ind. Det virker til, at vores guide har indtil at tænke på det, jeg snakker om tidligere. Lokalbryggen. Så bander vi! Ha ha ha!
Vores guide er gået om hjørnet her ind i carporten. For ja, han tør at komme tæt på menneskerne. Det ligner... Ja, det er rigtigt. Det er fest. Menneskerne er sociale dyr, der godt lide at samle sig i gruppevis og til synende drikke af vores indfødte vens nationaldrik. Når de først slår sig på flasken, som det så hedder, ja, så tæller de sig åndssvagt. Ja. Vi kan se, ham her er stemplet med Gilles Bodega. Ja. Det er nok et tidligere hold, der har været der og fange ham. Ja. Menneskerne skal holde sig under skarps observation. Ellers uddør de. Det afslutter så vores speciale her i dag. Ja. Jeg tænkte på, hvad rocker der? Mennesker i fjordernes skæbne. Det er alt sin prægtighed. Kom i teorien. Så nu ud, det er fandme jeres have det her. Hvad laver I? Hvad? Hvad? Stedende. Jeg har sagt til jer før. Hvad ligner det her måske, hva'? Jeg er teer. Hvor er det en varme stue? Jeg har taget en kæp til hovedet for det. Så er det ud. Jeg har taget en kæp. Ud. En kæp. Manglede fandme varer.